at man selv kan finde magien. Og det kan godt være, at man rejser rigtig langt rundt i hele verden og har rigtig travlt med at komme ud, ud, ud. Men i virkeligheden, så er magien jo i hjertet. Vi har nycirkusartister, vi har en poledanser, vi har beatbox, der battler med en trompet, og vi har akrobatik. Det er ligesom sådan en smeltedigel, vi vil gerne vise, at jo flere genrer man blander, jo federe et nuanceret udtryk får man skabt. Fed musik og nogle meget, meget dygtige dansere. Jeg kommer igennem en verdensrejse. Jeg kommer igennem 5 af de fantastiske eventyr, der er. Det er vildt imponerende, at man kan få så meget ind på så kort tid. Gå ind og se det. Gå ind og se det. Det er en fantastisk oplevelse.